brygger Svend, der rausen fra på professionen rejste. I Rostock, der gik han ombord, dengang de flad rejste. Det skulle bryggeren lade være til tænk en snedig taske. På dækket kom til ham, og op hun trak en vældig flaske. Ved siden af ham, hun nu på en bænk sig sat og sagde på tysk: hør, vil de ha' et lille stænk? Ved siden af ham, hun nu på en bænk sig sat og sagde på tysk: hør, vil de ha' et lille stænk? Han bukkede dybt og sagde dank, og drak og drak han næsten en halv snes røde snapse to, og stak dem under vesten. Hun så færdig på ham, og da han ej var rigtig hærdet, i køren den til hovedet gik, og tasken gik til hjertet. Af glæde han i hovedet blev katolsk, og 1, 2, 3, så blev de forlovede på polsk. Af glæde han i hovedet blev katolsk, og 1, 2, 3, så blev de forlovede på polsk. Privat hun nu betroede ham: jeg kommen er fra Holland, er doktorenke, jeg har mønt, og jeg er født på Lolland, og over på Batavia 10 tønder guld, jeg vejer i Københavns akvarium, jeg alle aktier ejer, 1 million kontanter har jeg, ja. Det faste står på folio hos herr Gedalia, 1 million kontanter har jeg, ja. Det faste står på folio hos herr Gedalia. Den stakkels brygger, han var væk, han var som overskyllet. Hun lovede nu at vise ham, hvor David købte øllet. I København på et hotel, så flot hun gav grevinden. Han mærkede ej trods al den blæst, at han var slemt i vinden. Jeg selv der på hans ur, hun havde lagt beslag. Han sagde til sig selv: du hast en glygge mag. Jeg selv der på hans ur, hun havde lagt beslag. Han sagde til sig selv: du hast en glygge mag. Da pengeur og paraply var grundigt destilleret, han mærkede trods sit store skæg, at han var godt barberet. En skønne dag hun til ham sagde: nu valser mønter banker, jeg bytter nu et fint papir i en af vores banker. Hun i en sporvogn gik så rask, men før han så sig om, hun ud igen stak af den anden dør. Hun i en sporvogn gik så rask, men før han så sig op, hun ud igen stak af den anden dør. Men krones næse, den er fin og meget stor til lige. Hans sporen strengs fik hende faldt. Nå, er du der, min pige? Nu sidder hun i hullet fast blandt slemme mænd og koner, og lånesedler bryggeren fik for obligationer. Assess og Knudsen skal give hende dask. Moralen er bagefter, kommer humlen, sagde Per Brask. Assessor Knudsen skal give hende dask. Moralen er bagefter, kommer humlen, sagde Per Brask.